Magnetens tiltrækning. Vi har en stangmagnet og en klips, der lige præcis ikke rører. Den svæver sådan i luften. Vi har sat den fast med noget tape og en syltråd og sådan et stativ. Og så vil vi have fundet ud af, hvilke materialer, der kan påvirke det magnetiske felt. Vi har noget papir. Så prøver at sætte sandpapiret ind foran og se, om det påvirker det magnetiske felt. Så ser vi overhovedet ikke Det påvirker ikke, den bliver der. Der var derfor ingen påvirkning. Og så prøver vi med noget andet. Captain Obvious, Karoline. Kover. Kover. Og Rebecca stikker den stille og roligt ind, men der sker ikke noget. Og den kunne heller ikke, altså der er stadig hvad hedder det? Det magnetiske felt er upåvirket. Ja. Lige præcis, Heike. Og nu prøver vi med hvad? Noget nikkel. Noget nikkel? Det burde faktisk gøre noget. Det burde faktisk gøre noget. Det gjorde også. Det burde gøre noget, men der skete ikke noget. Så Der skete der noget. Der skete noget. Se her. Det gør noget, fordi at... Ja. Du kan se, fordi at... eller... Det, der kan tiltrækkes af magnetiske felt af jern, nikkel og kobolt. Så det er klart, når jeg sætter noget nikkel ind foran, så blokerer den for magnetfeltet til jernklipsen. Og derfor falder den sammen, fordi den bliver tiltrukket af nikkel i stedet for. Er det ikke magisk? Simpelthen. Okay, vi fandt.